Yes, den kigger ikke længere i Silkeborg. I indkasserer forårets første nederlag. Er der noget, der overrasker dig i den måde, de møder jer på? Nej, det tænker jeg ikke. Altså, det var vel det game picture, som vi også havde forventet at se. Jeg synes faktisk, når vi kigger på mange af de parametre, som vi gerne vil måle os på, at vi egentlig spiller en fornuftig kamp i forhold til, vi har mere possession. De har kortere tid på bolden. Så på den måde synes jeg egentlig, vi håndterer Silkeborgs måde at spille på en rigtig fin måde. Specielt de første 60 minutter er det jo en meget lige kamp. Så er det klart, problemet, som jeg også sagde efter kampen for mig, er, da vi kommer bagud, det håndterede vi ikke godt nok. Altså, der blev vi for frustrerede, for fribrilske, ville op og vinde kampen med minuttet efter, i stedet for at sige, okay, vi har faktisk haft en rigtig god periode i første 15 minutter af anden halvleg, så vi skulle egentlig have fortsat. Vi har egentlig krævet chancer, vi har også fik annulleret mål osv., men vi var egentlig på rette vej, og der synes jeg ikke, vi håndterede de sidste 25 minutter godt nok. Men altså, prøv, vi har ikke tabt siden oktober sidste sæson i Superligaen, og vi vidste jo godt, at den dag på et tidspunkt vil komme. Vi er jo altid ærgerlige over, når den kommer. Men nu har vi fået den kamp evalueret, vi har fået den parkeret, og nu glæder vi os jo bare til, der er derby i morgen. I har jo set komfortable ud her i foråret. Altså, det er jo helt overvældende med rene sejre og clean sheets osv. Måske, som vi også har talt om, en offensiv, der ikke har været lige prangende hele tiden, men I har altså ikke lukket mål ind, for eksempel, overhovedet. Hvordan skal I håndtere nu, og du siger det måske også lidt, I allerede i kampen måske finder ud af, I ikke er helt klar til at håndtere, hov, nu lukker vi målen, hov, nu kan vi tabe. Hvordan skal I håndtere det? Jamen, altså, nu skal vi huske, det er jo én kamp, og det er 3 point, og ja, dem er vi skuffet over, vi har mistet, og vi vil jo gerne have fortsat den her steam resten af sæsonen og langt ind næste sæson, men altså, det er jo det, der nogle gange sker. Man kan jo sige, at havde Pep scoret, vi jo kom foran 1-0, så kan man sige, at jeg tror, at vi havde vundet kampen. Men nogle gange så er det også nogle marginaler, der gør det, og Silkeborg spiller jo også en rigtig fin kamp, og er et godt hold. Vi har også set de 2 foregående kampe mod dem, er jo et hold, vi har haft rigtig svært ved at spille mod. Men altså, skal vi heller ikke gøre det til mere, end det er. Jo, vi har mistet 3 point, vi har fået et nederlag, det er vi skuffet over. Det vigtigste for mig, det er jo nu at se en reaktion på det. Følge op på de gode ting, vi har vist til foråret generelt. Og det skal vi jo se allerede mandag mod Brøndby. I valgte så at give dem fri lørdagsspilleren, men det gjorde I så måske ikke helt alligevel? Jo, altså det gjorde vi jo på den vis, at vi var på banen med en 6-7 spiller, der har brug for lidt. De fleste af spillere var inde og få behandling, massage i forhold til, det var anden dagen efter kampen, så vi har gjort alt, hvad vi overhovedet kan for at forberede os bedst muligt til mandagskampen, og det var at ikke lave en stor træningsseance på banen, men mere lade folk komme ind, få behandling, være klar til vigtig træning, vi har i dag, som er den sidste inden kampen i morgen. Der er jo nogen, mig selv inklusiv, der måske har efterlyst lidt mere offensivt billede. Er det noget, vi kommer til at se fremad i mesterskabsspillet? Det ved jeg ikke, altså, om jeg er enig i. Altså, jeg synes jo reelt, når vi ser på det, også når vi kigger på de statistikker, jeg er med på, vi jo ikke har vundet 3-4-0, men når vi kigger på, at vi har ofte flere skud end modstandere, vi har ofte højere end expected goals og alle de her ting, altså, så vi producerer jo det, der skal til, for at vi får sejrene. Altså, jeg tror jo, alle sidder og håber på at få de her nogle gange 3-4-0 sejre, men det sagde jeg allerede, da vi gik ind i det her mesterskabsslutspil, at altså, det her det bliver 10 vanvittigt spændende lige kampe mod 5 andre gode hold, som fuldt fortjent er med i det her. Det kommer vi til at se på kryds og tværs, meget lige kampe. Så jeg tror ikke, man skal læne sig tilbage og håbe på, når nu vinder man nok snart 4 eller 5-0. Det der løb, det er over. Det bliver fuldstændig lige kampe, også de sidste 7. Og det synes jeg egentlig, vi er vel udrustet til i forhold til både defensiv, solid struktur, men også at vi producerer det, der skal til for at få sejren rent offensivt. Men mange har sagt, jeg selv inklusive, og også skrevet efter kamp og så videre, I stiller uden angriber og så videre. Hvorfor er det noget vås i dine øjne? Nå, det er det jo, fordi jeg synes, vi stadigvæk producerer det, der skal til. Så kan man kalde Pep en angriber, eller ikke en angriber, eller en falsk nier. Altså, jeg kender mange hold rundt i Europa, rigtig store hold, der spiller uden en decideret angriber. Der har jeg nu ikke hørt, at man snakker om, hvorfor spiller man ikke med flere angriber. Så det tager jeg for, hvad det er, og jeg er med på, at vi har rigtig mange dygtige angriber i truppen, ligesom vi har rigtig mange dygtige forsvarsspillere, vi har skiftet rundt fra kamp til kamp og sådan ting. Så det er jo en del af det at være i FCK. Dem, der ikke spiller ofte, er dem her, der får allermest fokus. Men det er sådan, det er. Mit fokus skal være på at stille det hold, jeg føler, der har størst chance for at vinde kampen, og det kommer jeg til fremadrettet også. Nu nævner du selv udskiftningen også defensivt. Bøjlesen, din anfører i Sækkers fravær.
har været bænket et par kampe, og det har han været utilfreds med selvfølgelig. Og det ytrede han også en lille smule efter kampen mod Silkeborg. Hvad tænker du om det? Nå, det ved ikke, om jeg har nogen kommentarer til anden, end jeg kender ikke ret mange spillere i fodboldverden, der ikke er utilfreds med ikke at spille. Og sådan skal det jo være. Man skal have ambitioner på egne vegne, og det er jo sådan, det skal være. Men der bliver diskuteret rigtig meget efter sådan en kamp, når han går ud og siger sådan noget, og der er en masse mennesker, der har en rigtig lang vej hjem fra Silkeborg, hvor de kan sidde og skrive på sociale medier osv. Er det der inden for stregen af, hvad du siger, jamen det, altså, han skal være utilfreds, sådan en anfører, der ikke spiller? Det tager jeg med Bøjle selv, og det har jeg taget med ham. Så lader jeg den ligge der igen. Altså, spillerne skal være utilfreds. De skal have ambitioner om at spille. Det vigtigste for mig, det er, hvad der sker inde på banen, ikke hvad der står i medierne. Nu står vi herude på træningsanlægget inden en lukket træning, inden et derby, og det er, når jeg kommer ind, og solen skinner, og græsset står flot, og det er som om det sidrer, altså vi ved alle sammen, hvad der venter i morgen. Der er annonceret et stemningsboykot de første 30 minutter. Hvad tænker du om det? Det tænker jeg selvfølgelig ærgerligt. Der er snak om, at vi er ved at slå rekord i forhold til antal tilskuere til derby, og så skal undvære den fantastiske stemning den første halve time. Det synes jeg selvfølgelig er rigtig ærgerligt. Det er måske en af de vigtigste kampe, vi har i den her sæson. På den anden side må jeg jo også acceptere, at det er den stemme, fansene har i forhold til og rigtig gerne vil have stadion også med modstandere, fans, så vi kan få den stemning i parken, og det er selvfølgelig det, vi alle sammen håber på. Og så altså et derby nu, her lige på bagkanten af et nederlag, og jeg ved jo, I alle sammen glæder jer helt vildt. Hvad bliver det for en kamp mandag? Det bliver, tror jeg, som alle andre derbys, højintens, masser af infight, forhåbentlig også en masse god spil. Og jeg prøver, det er jo en kamp, vi ved, der betyder så sindssygt meget, ikke kun for os og tre point, men for alle i omkring FC København, og det er vi klar til at gå ind og indfri de forhåbninger om endnu tre point på kontoen. Og lige her til allersidst, I har 6 point ned til Silkeborg, ned til Midtjylland. Hvor står dit gulometer henne, når du sådan vågner om morgenen og tænker, vinder vi guld i herovre? Nå, men jeg tror, det står, hvor det har stået rigtig lang tid. At vi ligger i en rigtig gunstig position, som jeg tror, alle andre vil tage imod med kysshånd, og det er vi rigtig glade og stolte over. Men jeg har til gengæld også sagt fra dag i dag, at mesterskabet bliver jo ikke afgjort her i 7 runder før tid. Det bliver afgjort i de sidste par runder, så for os handler det om at bevare roen og blive ved med at putte så mange point på kontoen som overhovedet muligt, og det kan vi starte med at gøre i morgen mod Brøndby. God træning og rigtig godt derby. Tak skal du have. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i marts måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.